Hej, jeg hedder Mathias Møller, har været ved Autoproof i 8 år. Det har været sindssygt spændende. Autoproof er udviklet til at være en kæmpe stor virksomhed, og det har været med fra start. Det har været mega fedt. Jeg tænker, jeg tager 8 år mere. Hej, mit navn er Patrick. Jeg har været ved Autoproof i lige omkring 2 måneder nu, og været i bilbranchen 9 år. Og grunden til, at jeg sidder her i dag, det var egentlig fordi, at jeg gerne vil prøve et andet aspekt af bilbranchen. Det her med at vurdere biler og det. Hej, jeg hedder Lukas og står hovedsageligt for al efterhandel af vores garantiprisbiler. Jeg synes, det er en dynamisk arbejdsplads, hvor man virkelig lærer noget nyt hver dag og har muligheden for at udvikle sig utrolig meget professionelt, men også personligt. Hej, jeg hedder Philip, og jeg har været ved Autoproof i 1,5 år nu. Og jeg kender lidt til Autoproof fra min tid som sælger, og jeg synes, at det var en super fed måde at arbejde på. Af den grund, der sidder jeg her, hvor jeg gør i dag. Jeg hedder Markus, og jeg har været her i et års tid efterhånden. Jeg kan lide hverdagen med mine kollegaer. Hej, jeg hedder Daniel. Jeg har været med i 5 år. Daglig laver jeg garantipriser. Jeg sidder også med al vores kundesupport. Jeg har en baggrund som bilsælger og kunne egentlig godt tænke mig at komme lidt back office, og det har man rig mulighed for her. Vi har en frihed under ansvar. Så længe man passer sit arbejde, så kan man egentlig gøre lidt, hvad der passer ind. Hej, mit navn er Leo. Jeg har været her i næsten 5 år. Jeg sidder også i Nationalforeningen, hvor vi arrangerer nogle fede events, som jeg har været ude at køre go-kart, ude at skyde og køre TV'er, paintball. Udover det, så laver vi også biografture og hygger rigtig meget med hinanden.